Der har længe eksisteret en myte om, at vi er gode til at opretholde en sund kønsbalance i Danmark. Men faktum er, at vi er langt fra, hvor vi bør være. År efter år falder vi ned af ligestillingsranglister. Det skyldes særligt vores manglende evne til at få kvinder ind på ledelsesgangene. Det er et kæmpe mangfoldighedsproblem, både for vores samfund, vores virksomheder og organisationer i Danmark. Så for at adressere dette problemet, så etablerte Boston Consulting Group og UN Women Gender Diversity Roundtable i 2016. 18 anerkjente ledere fra arbejdslivet, fra universitetsinstitutioner og organisationer er medlemmer af Gender Diversity Roundtable. Kronprinsessen og en tidligere likestillingsminister har også deltaget i disse møtene. Vi har nu utarbejdet en række anbefalinger for at adressere dette problemet. Så hør nu på vores medlemmer, som skal forklare, hvad disse anbefalinger indebærer. Vi anbefaler en bedre balance i uddannelsessystemet, lige fra de alleryngste børn i folkeskolen til de unge på de videregående uddannelser, vil vi gerne have et opgør med kønsstereotyper og fordomme, så de unge i virkeligheden vælger uddannelse ikke ud fra frygt og rigide normer, men tværtimod kun er drevet af deres drømme, ambitioner og talent. Vi skal undervise eleverne i værdien af mangfoldighed og ligestilling. Vi skal sørge for, at vores uddannelse bliver kønsneutral, og så skal vi gøre noget for, at vi ikke automatisk reagerer, som vi plejer. Altså, for eksempel, hvis barnet bliver sygt, så ringer vi til mor. Vi kan lige så godt ringe til far. Vi anbefaler at sikre ligestilling igennem at adressere de mange kønsstereotyper, der findes ude i organisationerne og ude i samfundet. Især ønsker vi i medier og i ansættelsesprocesserne, at vi fjerner de mange biases, der findes, for dermed at sikre en ligelig tilgang til de muligheder, der findes. I den verden, vi har i dag, hvor AI og den digitale udvikling sker så hurtigt, er det også afgørende vigtigt, at vi undgår, at nogle af disse gamle kønsforestillinger bliver importeret i de nye medier. Derudover ser vi gerne, at begge køn er repræsenteret i rekrutterings- og forfremmelsesprocesser, og vi opfordrer også organisationer til frivilligt at aflægge beretning omkring kønsbalance og lønforskelle, når de aflægger deres årlige rapporter. Vi skal gøre det muligt for familier i højere grad at dele de huslige pligter og børnepasningen og også de arbejdsrelaterede aktiviteter, sådan så begge forældre kan forfølge en karriere. Her så skal vi skabe incitament for en bedre fordeling af børnepasningen og en mere ligelig deling af barselsorloven.